Jeps. Mine damer og herrer, i det røde hjørne, Mick The clock ends, so in the ring you cannot win. The top 10 become non-dead if I ever decide to hop in with a 1-2, 1-2, shot to the chin, knock you out. damer og herrer, PTA! Mikkel er en lyrisk quizmand. Han er så wack, han ikke engang kan have bistand. Jo, så det er den plads, der mangler. Du kunne ikke engang få et fucking job som flaskesamler. Og du er det fucking største kvej. Du har ikke engang tjent penge på at samle flasker 1. maj. Yeah, og den var fucking høj. Yeah, hvad snakker du om at være på bistand, når du selv er fra Brøndshøj? Yeah, fordi fucking det er det vi venter. Vi ved det derude, der er bistandsklienter. Yeah, fordi du er fucking møgsyg. Du kan være bistandsklient som de andre fra Brøndby. Yeah, og det vil jeg hæfte på. Så kunne vi være nede med de andre fra FCK. Jo, PTA, du har ikke forstået, hvor godt det kan lyde. Hvorfor nævner du FCK, når du fucking er jyde? Ja, det skulle da ikke min fucking skyld, mand. Din lille nar, du kan skride tilbage til Jylland. Jo, for det er Mikkel, der fucking tilstår. Jeg kan ikke se, hvad den store bæltsbro, den skal til for. Jo, så hvad er det, han kan, mand? Smut tilbage til Jylland og få et job som landmand. Med dommerstemmerne 3-0 og videre til semifinalen. Det røde hjørne, Mikkel! Mikkel, du vinder den her. Hvem vil du helst møde i finalen, hvis du går videre? KB. Hvorfor? Fordi han er en af mine rigtig gode venner, og efter min mening den bedste, der er her.